Is it toilet paper in there? Yeah. Her har vi sovet en nat på hellig grund, tæt på kirken, en baptisk kirke. Det var bare et godt sted, efter vi blev smidt ud i går til vores store overraskelse, fordi vi forbrød os mod reglerne. Man måtte åbenbart ikke drikke alkohol. Og vi var ikke sådan en larmende, vi spillede snyd og hyggede os. Klokken var lidt over 10, man må heller ikke larme efter klokken 10. Alle de her regler havde vi helt fået at vide, så vi blev bare smidt ud, uden nogen advarsel. Så må vi gå herned, hvor der var gratis overnattelse og donation. Vi har givet så meget, vi kunne undvære, fordi vores kære mand af det andet lodge, som jeg ikke vil nævne, han ikke vil give os penge tilbage. Eller han gav os muligheden for, at vi endelig kunne vi få lov til at komme ind i resten af hostets nord for her. Han ville ringe til alle, ellers ville han beholde penge. Jamen, vi vil godt have vores penge. Jamen, det vil han ikke give os alligevel. Det har været super fedt, og det her det var et rigtig, rigtig lækkert sted. Ulempen var også, at vi mistede vores Damascus Ride, som vi havde bestilt, fordi vi skal i hvert fald ikke med ham her, psykopaten, igen. Så nu skal vi ned og se, om vi kan hitchhike til Damascus. Så det bliver en spændende dag, men det bliver en cool dag. Banden er samlet igen, og vejret det er bare skønt. Vi er ude i det rene ingenting i Troutdale. Der er, skulle sige, to luder og en lommetyv. Det ved jeg sgu ikke, om der er. Jeg håber, der er en luder et eller andet sted. Det lød forkert. Jeg håber, der er en lommetyv, som går ned og besøger. Der er i hvert fald en lommetyv. Ham har vi besøgt i hvert fald. Legitimately. Just a duel we have every time. One puts on the camera, the other one has to. Yes, you always remind me that I need to be recording. This is a true YouTube vlogger here, but yes, we stayed at the Baptist. I like that. Okay. What's your name? I'm Sherry. I'm Sherry. Creature. I'm Sherry and Creature. I don't have a trail name. He does. Creature. When'd you hike? I'm just a section hiker. Oh, I got you. Hey, section hikers hard, man. Yeah. We're also section hikers. Yeah. Section of the town. Yeah, to Maine. But it's a long section. So where are y'all from? Wow. I'm from South Texas. Okay. I'm from Luxembourg. I'm from Taiwan. Wow. And I'm cameraman from Denmark. Okay. Yeah, so we were at the international. Man, we picked up a bunch of foreigners. Yeah. Yeah. Especially that guy from South Texas. Yeah. Did you hear we seceded yesterday? Yeah. Okay. When did you just meet on the trail? Yeah, yes. We all met a couple weeks ago. Okay, okay. And when did you start? I started April 2nd. Okay. March 25th. Okay. April 8th, I think. April 10th. Yeah. You're doing pretty good. Yeah. Well, Matt. Så er vi kommet til Trail Days, har netop fået et lille fodbad, har fået tjekket mit blodtryk, det ser rigtig, rigtig fint ud. Og sygeplejerskerne er som sædvanligt altid head over heels over mine meget, meget flotte junkie vener. Men jeg har tabt mig omkring et kilogram, så nu går det nedad, så nu skal vi snart finde noget mad. Vi har fået vasket fødder, pebbles og mountain goat, og Promo er i gang med at få vaske fødder, og så skal vi ud og besøge alle det, vores venters og så videre også. Men rigtig, rigtig fedt initiativ af First Baptist Church, so that's cool. That's great.
speakers are right there. Dude, like, so much better than I ever could imagine. I'm actually about to switch packs. I have like a 2014 Cubo. Yeah. And I got some, like, a pocket sewed on, a pocket on the bottom.